Ibsen. Henrik Ibsen skrev det berømte stykke Et dukkehjem i 1879. Det behandler nogle helt grundlæggende træk i menneskers forhold til hinanden. I 3 dage følger vi Noras forvandling fra et dukkebarn til en moden kvinde, der tager sin skæbne i egne hænder. Handlede hun rigtigt? Det diskuteres stadig. Søgsen nemt sådan sviger på nær motivelsen af sidelsen fra i. For at kigge nærmere på Ibsens menneskesyn, vil vi starte med at se på individet. Vi besøger Arne Knudsen, professor i antropologi og kulturhistorie på KU. Jamen, individets ret til at finde sig selv er essentielt i et dukkehjem. Ibsen er ikke bare idealist, men fokuserer også på tanker og forestillinger hos sine figurer. På den måde undersøger man både indre og ydre betingelser for, at den individuelle frihed kan opstå. Dermed er Ibsen idealist. Det er også tydeligt at se igennem et dukkehjem, at Ibsen går ind for darwinisme. Det kan eksempelvis ses, da Helmer tilskriver Nora sin faders letsindighed og gennem Rangs alvorlige sygdom, som bestemmer hans skæbne. Derudover tror Ibsen overordnet på determinisme. Kan du forklare det begreb for vores seere? Determinisme er et begreb, der dækker over det at tro på, at ens skæbne er bestemt af dets arv og miljø, og det reelt set ikke har nogen indflydelse på sit eget liv og dets udvikling. Men er Ibsens menneskesyn virkelig så fastlåst, når man så tydeligt kan se Noras udvikling gennem stykket? Ibsen anerkender determinismen, men som det var typisk for den tidlige naturalisme, har han i dukkehjem en optimistisk tro på fremskridtet. En tro på, at Nora kan komme til at kende sig selv bedre og få et lykkeligere liv. Så man kan altså sige, at Ibsen anerkender determinismen, men ikke i så høj grad, som begrebet egentlig dækker over. Han har et anstrøg af optimisme. I stykkets første akt beskrives Helmer og Noras dagligstue i en så detaljeret grad, at man nærmest befinder sig i selve stuen. Denne brug af detaljer om hjemmets indretning og værdier vidner allerede fra starten af stykket om materialismens store betydning i samfundet. Samtidig siger det os en del om Ibsens menneskesyn, i det han fremstiller menneskets materielle goder som det vigtigste, og dermed mennesket som materialistisk. For at få en bedre forståelse for begrebet har vi mødt Bente Jørgensen, professor i filosofi og historie ved KU, som kommer med en forklaring på begrebet. Materialisme er kendetegnet ved at lægge stor vægt på penge, statussymboler og nydelse af materielle goder, i stedet for på åndelige værdier. Efter undersøgelser af Ibsens menneskesyn i et dukkehjem fremgår det altså tydeligt, hvordan det kan karakteriseres som tidstypisk. Han anser både darwinismen og determinismen som afgørende for menneskets udformning af dets liv. Disse overbevisninger var især kendetegn for denne periode. Dog findes der i et dukkehjem en optimistisk tro på, at mennesket kan gennemgå en personlig udvikling. Dermed få et lykkeligt liv.